Halløj og velkommen til. I dag, der skal vi ind og lege med shockwaves og harpuner. Fordi det kan altså noget. Og nu har de disabled venner mig Carnage. Det var meningen, de skulle væk den 18. De er allerede væk nu på grund af en bug. Så de bare fjernede dem før. Hvilket, jeg har sagt det mange gange, de er sjove at lege med. Men de er også for strong, fordi der ikke er nogen counterstemme rigtig ud af de der væg, som man aldrig finder. Men det skal ikke stoppe mig for at nakke folk med fall damage. Så det bliver med harpuner. Jeg har haft succes med den et par gange før, men ikke ret meget. Fordi man skal være så præcis, når man skyder. Det er ikke nemt. Så vi prøver i dag, så det kan gå lidt bedre. Nu er der ikke nogen, der er Carnage, så de kan redde sig med fall damage. Og ja. Endnu en gang, så skal jeg så lige spørge, om folk kunne være interesseret i. Jeg har spillet noget Pokémon på nogle streams, og jeg ved godt, der er ikke så mange, der sidder sig ved, fordi det er meget sådan en niche. Der er ikke så mange på dansk YouTube, der spiller Pokémon, og der gider se Pokémon og sådan nogle ting. Og det er også fair nok, men jeg hygger meget med det. Det er sådan, at midt november, tror jeg det er, 19. november, at der kommer der et nyt Pokémon-spil. Brilliant Diamond og Shining Pearl, tror jeg det hedder. Og der overvejer jeg at købe et capture card, og så sidde og streame det. Det vil være noget, folk de gider se. Du må godt lige skrive nogle kommentarer, hvis I lyst til det. Så om det så bliver en normal playthrough, hvor jeg bare spiller spillet igennem, eller om det er sådan, gør det lidt sværere med at lave det som en Nuzlocke. Og dem, der ikke ved, det er sådan, at når ens Pokémon dør, så er den død, så må man ikke bruge den igen, så man skal sørge for at holde den i live. Og så må man få en Pokémon sådan per route, og hver by man besøger, hvis man kan få en Pokémon der og sådan nogle ting. For at gøre det lidt mere sådan udfordrende. For at gøre det lidt sjovere. Så hvis man så taber, så kan man så sige, så spiller man bare spillet færdigt, bare for at prøve at gøre det færdigt. Ja, det må I må skrive noget i kommentarerne, om det er noget, I gider at se. Wait, hun er her nu. Nå for søren. Wait, kan man vote nu? Ja. Se, hvad siger voten? Over 50% allerede. Den er de ligeglade med. Det bliver på AR'en. Vi støtter lige lidt på en AR. SMG er det lort, det gider vi ikke. Hej. Hvad fanden? Hvad skal du med en bil herinde? Hvad laver du? Altså legit, hvad fanden har du gang i? Hvem er det, der skyder efter ham? Den er ikke dum mod hende der. Det var ikke den rigtige. Det er den rigtige så. Nej, det er det heller ikke. Wait. Og hende er den rigtige. For jeg havde taget hende en del. Fuck. Ja. Okay. Han ramte os. Åh nej. Nej! Næste er det jo. Jeg er så på, at jeg skal klare nogle daily quest fra ham her. Jeg ved ikke, det kan han slukke, kan han. Han kan sgu også beatbox, kan han. Hvad er sat han? You raise me up. Spændende. Hello. Nej, så ramte jeg. Nej! Dang it. Okay, der er stadig Shockwave Launcher. Det er good to know. Jeg vidste ikke, om de har fjernet dem, fordi at den nye vote startede. Nej, så mistede jeg mit pumpskud. Ej. Det er ikke, hvor han blev af mere. Nå, jeg skal have fundet mig en happy union Shockwave Launcher. Jeg har fundet ham. Skulle lige gøre det der, var. Jeg hader de sager, om man ikke kan bygge det så før. Det er sgu lidt irriterende nogle gange. Det er også en turret. Jeg kunne have skudt ham i turreten her i stedet for. Ej. Jeg håber lidt, de kommer tilbage som et item, fordi de er altså... De er grineren, synes jeg. Men det virker som, at spawn raten på Shockwave Launcher måske er sat ned. Hvilket Det er også dejligt nok, men... Nå, wait. Glem hvad jeg sagde. De spawner stadig fint. Pas, vil jeg sige. It works! Hold nu ikke den der. Hold den der. Han er allerede væk. Jeg er fan. Feels good. Ej, det føles så meget bedre, når det mødte den anden der. For det her, det kræver faktisk, at man har det aim. Sådan semi i hvert fald. Jo, det kræver faktisk. Man skal ramme lige på. Og så predict cirka, hvor de rammer hen. Det er... Uff. Feels good. Og gå lige op over mig. Ja. Fuck. Det var ikke meningen. Nej, jeg ramte ham ellers. Hmm. Fuck. Det var slet ikke tæt på. Nej! Han kunne se meter ud! Han havde ikke nogen mat. Dang it. Close one. Jeg fik to hop... Næh. Jeg fik et harpunkæld, jo ikke? Og så ramte jeg ham der, men så ramte han fast til det der op, så han død ikke. Altså, det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Overhovedet ikke dumt. Overhovedet ikke dumt. Hvad er han? Må du smide sin Shockwave Launcher? Nej, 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 nej. Det er en fejl. Han har en harpun. Åh, fuck, hun er død. Nej, giv mig. Ej, det skulle være så sjovt godt. Men jeg tænker, det er harpun jo. Det er prioriteten lige nu. Så vi i sådan en situation, der jeg godt se, der skal jeg nok ikke gøre det, når jeg har sådan lidt liv selv. Jeg stadig går hende i Shockwave Launcher, som du er af. Jeg kan også være, der ikke... Jo, jeg så hende der Shockwave rundt lige før. Hende der... den anden. Kommer. Phew. Thank you. Looter hele cracket. Ikke en skid. Første kiste, der åbner, som også en eneste kiste, der ikke er lootet ind i risky. Shockwave Launcher. Fucking hell. Hey, yeah, yeah. First try. Oh, okay. Oh, okay. Det er jo ikke en, dårlig start, det der. Åh. Oh. Stærkt. Føles bedre, men har pungen. Der tager jeg altså en blodpumpe over sådan en der. Det går der nogen af jer, der synes, det er dumt, men... Så kan jeg sgu bedre pumpe. Det er en dårlig byttehandel, hvis man tænker over det, men... Så skal vi lige ind i zonen. Nej. Åh, nej, han er en bamer. Okay, han er også en gamer, men... Eller han er dygtig, han har for mange kills. Men ej, okay. Jeg synes, det er sent, at jeg både finder Shockwave Launcher og harpunen. Jeg kan godt forstå, når det, hvis jeg finder harpunen først, fordi de burde være overalt. Og så finder jeg Shockwave Launcheren. Men når jeg har en Shockwave Launcher sådan ret hurtigt, så er det bare nederen, at det går så lang tid, før jeg finder en harpun. Fordi de burde altså være ret common. Men nej. Indtil videre, der kunne kun gå godt én gang. Fucking hell. Wait, dobbeltsten. Som jeg har cracket igen nu. Oh my god. Var han en? Jo. En shockwaver. 3, 2, 1. Nej, kom ikke. Og det er mig, der har rockets. Ah, tak. Nu har jeg trælt længe, jeg skal have ned mange gange, så det synes jeg, det er fortjent. Ja, fedt. Meget for det liv. One shot. Believe. Ah. Det var lidt de match. Åh, hvor irriterende! Det var hendes første kill! Hun er også bare fuld rocket og blev med at... Ja. Ej, den har været ikke god uanset hvad, fordi jeg havde 200 match, 2 harpunskud, og så... Og en del rockets stadigvæk, men ikke for hun blev med at komme efter mig hende der. Åh, det er ikke nemt. Det er det ikke. Det er noget nemmere med den anden der, men det er også klart. Og det er også mere fedt, når man gør det med den der, men det kræver også bare, at folk ikke bygger over dem. Og det er lige meget med den anden. Hvorfor er det kun for SMG'er hele tiden? Igen, altså hvorfor er det kun... Oh my god, jeg havde SMG'er. Det er sådan, at spillet godt ved det, og så giver den mig bare 20 af dem op spawn. Nej! Hvordan rammer det der ikke? Oh my god. Ja, så meget forvirret, men jeg fandt ikke nogen shotgun. Så tænkte jeg, så bruger jeg 3 harpuner. Ja, men jeg spiller ikke give mig en shotgun. Jeg tror, at jeg kan fandt en, for jeg tror, han har... Ja, jeg tror, han der går med en pistol. Også fedt at finde 7 SMG'er og ikke en shotgun. Altså, what? Altså, jeg ser så mange af de der... Jeg ser sådan der ud nu. Er det fordi, at de nemmere kan gemme sig i de der slipstreams, eller hvordan fungerer det? Det er altid sådan en lille farve. Det må det næsten være, right? Fucking hell. Fuck af med de SMG'er. Det er hele tiden! Okay. Altså, jeg klagede mig over... Jeg brugte mig over, at jeg fik SMG'er op spawn. Man kan sige, de har ændret noget. Det var måske ikke lige sådan 2 af, jeg håbede på. Ja. Nej, det kan ikke ramme herfra, eller hvad? Ja, godt. Jo, det kan så. Den ramper ikke. Så her kommer det mere. Mange shockwaves har du. Ej, han er ikke sådan. Ja, du vil det. Ja, okay. Men den reloader med sig selv, når det er. Tak. Ikke nok. Au! Hvordan fanden ramte den ikke? Okay. Nej! Han var klar på den! Skal jeg altid møde sådan en gamer til sidst? Der er sådan en anden en også, men... Oh my god. Så kommer edit-korten. Yep. Se, hvorfor er jeg mod sådan noget der? Why er jeg mod sådan noget der? Det, altså... Det, ja, det forstår jeg simpelthen ikke. Der forstår jeg ikke skill-based-matchmaking, og det kommer jeg aldrig nogensinde til at forstå. Fair nok, man ikke møder bots, men altså... Hvordan skal jeg nogensinde... Jeg ramte ham 100, og så var han jo gone, og så kunne jeg ikke få hans væg eller noget som helst, så måtte jeg jo... Altså... Nødt til at bare med en harpun, fordi jeg vidste... Ja. Det kommer jeg jo aldrig nogensinde til at kunne. Der forstår jeg ikke skill-based matchmaking. Overhovedet. Jeg vil ikke have noget mod det, hvis det var, der ikke var skill-based matchmaking, og man så mødte sådan en der. Men de kan bare ikke kalde det skill-based. Og der er sådan nogen der, og samtidig så er der også AI's. Som heller ikke er noget med altså, niveaumæssigt overhovedet. Ja. Jeg har altid godt kunne lide din ø, Jesper. Det er helt sådan sagt. Jeg mener Golden, sorry. Og så lidt dobbelt rockets her også. Der var for rockets, okay. Du skal ikke nakke mit kill, også selvom det er en AI, som jeg lige ved at kunne ramme. Kan du godt lade være med? Let's go. Nu sætter jeg også sløbfisk. Sætter du altid big pumps? Jeg føler kun, jeg snakker med en, hvor du solgte big pumps. Hvilket er lidt voldsomt. Wait. Er jeg død nu? Det er close. Nej! So close! Yet so far! Fuck! Det er fandme svært at ramme. Fuck. Det rammer. Nej! Man skal være så præcis. Jeg føler, jeg er blevet skabet flere gange. Han har en fucking blå bøsse nu. Hvorfor rammer han så godt med den? Okay, han ramte et skud, men han læser mig også før ham der. Alright, vi tager lige en sidste, og så må vi se. Det lykkedes jo en gang. Jeg kunne godt tænke mig at få et win, men det får jeg ikke. Jeg kan godt mærke i dag. Der er for mange gamers på. Det er ikke nemt, når man laver sådan nogle ting her. Kan du lige dø lidt hurtigere? Jeg kan sgu ikke miste mit liv for læseret ind der igen. Lige kom lidt herude af. Nej! Det virker altså lidt bedre, når de dør. Så jeg ramte en igen. Det var bare ikke højt nok op. Hvilket det er da ærgerligt. Det er det da. Ej. Power up harpun. Det er der, min harpun ligger. Den anden med flere skud i. Fuck. Ved du hvad? Det tager vi med. Det tæller. Jeg ramte ikke ham, men det er lige meget. Let's go! Ja da! Endelig! Oh. Okay, det var godt til sidst. Let's go! It worked! Oh. Ja, det føles så godt, når man rammer det her. Oje, men det føles så godt dårligt, når man rammer dem, og de så når connect og ikke dø fall damage. Fordi man skal være så præcis. Ah, ja. Er det dejligt at få det overstået? Perfekt! Dejligt, det var godt. Ja, godt det lige tog et game med. Jeg var rigtig meget stop på den sidste. Godt det ikke gjorde det. Puh. Nogle flere Battlestars. 840? Ja. Ikke dumt. Nå, hvis du kunne lide den her video, må meget gerne smide den et like og abonnere på kanalen, så kan du tage pris på. Og så må I have en rigtig god dag. Bye bye.